Einfach klar. Dito un secondo. Boh. Ma trek? Oh, hej Larsen. Hvem var det, sover? Det var Tobi. Tobi, det er optaget på film. Du er herved. Gør man. Sorry. Ja, sådan, er du ved at være færdig? De er sammen. Ja, ærligt, vi ikke kan snakke over Teamspeak. Hvorfor kan vi ikke det? Det ved jeg ikke, om vi kan, men jeg tror også, at andre sidder på den. Nej, okay. Nå. Hey, hey! Stå stille! Begge to! Ingen snyd! Hey Lars, nu må jeg drikke dem nu? Ja! Bare begynd! Kul! Gratis kul! Hey, jeg har allerede fået en diamant. Nej, ikke diamant. Tæller alles års, man finder. Ja. Altså, jeg er ligeglad, hvad års jeg tager. Jeg skal bare have alle de års, jeg kan komme til. Ja, så vinder jeg ikke så... jeg har glemt de... Vi siger ikke, hvad vi finder, okay? Okay, tiden er i gang. Endelig. Kan. Har den ikke været det længe? Du filmer ikke også? Jo. Jeg fik lige noget godt. Det er diamant. No. Okay, blok er noget, jeg skal have. Hvorfor får jeg altid... Så får jeg noget dårligt noget, der ikke giver så mange point. Næste gang giver jeg redstone noget bedre, højere point. Go. Godt, bare giv det. Helt ærligt, bare. 100 point per redstone til Larsen. Bare yes. Middle swing til yes. Jeg tager bare alle årene. Det gør jeg også. Nej, for der er ikke kausane. Så finder jeg lige en ny cave, og så kommer kausane bare præcis i den samme cave. Jeg har ikke engang fundet en cave, jeg har jo lavet. Jeg er straight miner. Jeg miner bare lige ud. Okay, det gør jeg også bare nu, altså. Det er mere whiff. Jeg har glemt. Fire resistance skulle jeg lige huske. Hey, jeg kan se Tobias sound-skilt. Jeg miner bare. Kom nu, jeg vil ved med, at der er en eller anden, der bare har fundet mega mange diamanter lige nu. Det... jeg fandt Tobias' gang! Prøv tid på at skrive noget. Ja, pis! Yes! Fandt pjokket lige de, ja. Ja. Så nu håber han bare, han vinder. Han har ikke noget de, ja. Sidst! Okay. Med lava. Jeg tager bare alt, hvad jeg kan komme til. Alt bliver bare plyndret for den her cave. Faktisk er den... hvor er det godt det her. Hvad er der? Jeg mener kul, ikke også? Bag ved kullet, hvad er der deromme? Der ligger der en guldklump.
jeg er rigtig god til det her. Bare lad være med at svare, for det er jo et dumt spørgsmål, det der. Hvordan vinder man? Jeg svarer sig ikke. Ja, hvordan men... vinder man? Om... Men prøv at gætte, hvordan man vinder. Har du aldrig hørt det før? Det er ikke så skide godt, det her. Fuck dig, Kasper. Måske skal jeg til at bruge mere night vision end noget af mine. Hvorfor? Om jeg ved det ikke. Hvad siger tiden? 3 minutter. Ah, har kun. Okay, jeg er allerede fuld inventory. Det er derfor, vi er en min. Kom væk! Nå, det var det. Så har jeg taget alt, hvad jeg kunne. Hax! Så stopper man lige med det! Jeg fandt lige noget gode. Det gode stof. Som jeg synes er god, men ikke alle de andre. Det sikre stone er det. Ej, hvordan vil du det? Ej. Nej, jeg finder bare de andre. Og det er en god lyd, jeg kan høre der. Så skal man da lige være heldig, skal man ikke? Nej, nu fucker Tobias af. Nej, han er... Det er min cape. Hvis du ved, hvor Tobias er, så ved du også godt, hvor jeg er. Jeg er fandme... Jeg er skam. Det gælder om at være lidt hurtigere end bare lige Tobias. Jeg har fundet hans gang. Okay, han miner bare sådan. Fandt du dia? Nej. Jeg fandt guld. Det har jeg rigtig af. Jeg har kun lidt. Nå, jeg er her. Hej, jeg fandt dit. Jeg har bare ild i mig. I'm so hot. Hvorfor går I ikke højere? Hvorfor gik du ikke højere op, Kasper? Jamen, fordi jeg skulle lige overlæse noget lort af. Ja. Jeg hører det. Jeg drikker en ny potion. Selvom det nok er spil. Men jeg skal bare drikke nogle af de der Fire Resistance potions, for jeg lavede lidt for mange af de der Fire Resistance. Det ser du ikke. Og hvad gør de der Fire Resistance? De fylder sig, når jeg tager årsene, så kan jeg ved, at jeg ikke tager årsene alligevel. Og i længere sigt er det et stort problem. Nå, der er du. Jeg har allerede taget guld. Ah, klart. Hey! Okay, vi får ikke noget, vi begge to står derovre. Nej, vi deler det jo alligevel. Hvad de andre ikke? Det er da godt, vi ikke snakker sammen, så. Ja, så. Jeg tror, jeg kun er på 100 point. Jeg ved ikke, hvad siger tiden? 6 minutter er vi oppe på. Jeg føler bare, at tiden går langsomt, men så lige... Ved du hvad, nu er jeg bare mega cheating. Så går vi bare en Tobias' gang. For Tobias, han er jo god til at finde ting. Jeg står jo bare rundt i lava lidt. Nå ja, det kan man jo med de der firesys, ja. Og jeg tænder over også. Vi tænder... Tid! Det er drikke. Du skal sige, når der er sådan, at et kvarter tilbage og sådan noget. Det tror jeg godt, folk kunne lide at høre. Et kvarter tilbage? Hvorfor? Så er det tid til at drikke night vision. Hvor fanden er det? Jeg ved ikke, hvor. Jeg kan ikke lige huske, hvor meget Jan gav. Det gav 3 point eller sådan et eller andet. Ja, point og point. Det er stadig point, Larsen. Ja.
nu er jeg fyldt med lort igen. Det er da bare typisk mig at fylde mig selv med så meget lort. Og bagefter... Og, det en, der... og bagefter skal vi jo regne ud. Det er dig. Og det? Du har du ikke glemt at regne på computeren? Jo, men det gider jeg ikke. Du må regne den på en alder, bare Ole. Nå, det er startkæden. Nå, her er jeg. Jeg er mega ond over for CBS. Hvorfor? Lisa, jeg miner ud ved hans gange. Og så miner jeg igen. Og så hvis han finder en cave, så er jeg hurtigt over den cave. Og så raper den, før han, før han finder de diamanter. Det er pjokke. Hvorfor fanden finder jeg det? Kun det? My redstone! Jeg ender med at tabe det hele. Jeg finder mig nærmest kun redstone, og det er... og lidt jern. Larsen finder noget nyt. Hey Kasper, skal vi være lidt under og bare gemme diamanterne væk? Jeg overvejer bare at kunne spage min base, bare hente alle de diamanter, jeg har, jeg ikke har rapet nu. Hey! Nej, det gør jeg ikke. Nå, Ravine. Det ligner, at nogen har været, at vi har været i. Nogen har jo allerede været i nogle revin. Og jeg er bare sund over for Tobias lige nu. Jeg går lige det modsatte. Jeg går lige den cave, han har fundet, den raver lige før. Come on, baby! Come on! Du skal ikke svare, for han bruger din tid. Nå, så svarer du. Jeg spørger hvad? Kan du huske, hvad kul gav? Det giver et. Hvis han så ikke har taget noget, ikke, og så flækker jeg. Kom, nu skal finde nogle diamant. Det er kun det, jeg er hernede for. Jeg er sgu ikke nede for det andet. Nå, kul gav ikke noget. Så vi kan jo se kul. Jern og kul. Jern stod der i går. Se, nu, hvis kul ikke giver noget, så har jeg over en stik på mig. Nå, så har vi altid noget kul for os selv. Ja. På lager. Jeg mangler alligevel også kul, så jeg skulle alligevel også noget af min kul, så hvorfor ikke bare tage det nu, når jeg var nede? Det var godt, jeg lige gik herop. Rigtig godt, jeg gik herop. Jeg kan følge en med en potion, så jeg vil løbe ud lige om lidt. Nå, der er 2 minutter til, jeg skal. Nå, hej skelet. Jeg kan mærke, der er himlen herovre. Så kan du gøre, hvad lag jeg på? Hvad lag du på? Guldlæg. Jeg er på det møg lag. Redstone lag. Findes der sådan et lag? Ja, redstone spawner også på sit helt eget lag. Er det en joke? Det er sandt. Men nu er jeg ikke bare lige sådan en, jeg vil gerne ned. Wow. Så kom de også ned der. Jeg vil også gerne ned. Jern, det gav nu, ikke? Ja, det tror jeg. Bare tag det. Så hvem er der lavet reglerne? Det er dig. Hvem er der skal vide det? Det er lang tid siden, jeg har skrevet det point. Helt ærligt. Nej, nu kommer op. Du mister dine ting. Skal vi... Du mister alt. Skal vi sige... Det, næste gang det her bliver afholdt, så tror jeg lige det her skal. Så tror jeg lige, jeg skal skrive noget mere. Nej,
Ej, ej, ej. Hvis han kender, hvis han kan se det logiske, så er det logisk. Ved hvad, jeg hjælper ikke Pjokken mere. Han tager mig. Nej, han... Det er netop, han tager bare lige tid, mand. Og så når tiden den er gået, dødt. Larsen, hvor meget er du? Nul. Ved hvad, altså, griner jeg. Ved hvad, Kasper? Ved hvad, vi gør næste gang? Hvis jeg overholder det næste gang, så sætter jeg dig kul på. Har du ikke sat det på dig? Nej, det skulle jeg ikke mene, jeg havde sat på. Jeg ved det. Jeg tror det. Jeg tror, jeg satte det på. Du sagde også kul på, jeg er næsten sikker på, at du har sat kul på, og jeg har læst den. Ja. For kul kan man jo altid bruge. Så lige meget, jeg tager det. Jeg tager det uanset det samme med redstone. Jeg tager alt. Nok ikke lige alt kul, jeg finder vel, men altså, for jeg finder jo hele tiden kul. Jeg kan huske, at vi stod der. Det stod der, og redstone stod der også, så hvorfor skulle kul ikke stå der? Ja. Er det her bare spild af min tid at gik herop? Ved hvad jeg skal når en kommer til at komme ud? Nej. I hvert fald lave en netherwart farm, der virker ordentligt. Der kommer nye netherwart blok. Ny. I lande. Jeg gør det bare. Nico, er du lige så at gå ud og koncentrere sig? Det kan jeg ikke nu. Jamen, det er død. Og for øvrigt, der skal jo alle lave den der lyse. Nå, jeg fandt Tobias. Hvad? Tak for guldet, Tobias. Er jeg ond? Jeg finder Tobias, tager det guld, han lige er ved at mine. Jeg kan ikke fikse det, Nico. Den her tog godt. Nico, han kan ikke lige nu. Den der, du tog pæller. Ja, men ikke nu. Det kan jeg ikke nu, Nico. Jeg sidder midt i en dyst. Der. Sluk lyset, Nico. Jeg ved det godt. Et kvarter endnu. Jeg skal lave bilen, og så skal jeg sætte batterier. Den der bil, du kører med, så skal jeg sætte batterier i det. Et kvarter endnu. Kun et kvarter? Ja. Jeg har jo knap nok fundet nogle diamanter, jo. Jeg har kun fundet 4. Du har fundet nogen, vel, Larsen? Nej. Lad nu være, Nico! Hvad? Er du galt af himlen? Hvad nu? Oh, jeg får års for days. Hvad, Larsen? Først sagde jeg, havde 4, ikke? Ja. Nu har jeg 9. Nico, sluk lyset, Nicolaj! Det kan jeg ikke nu! Hej. Hvad? Nu ved folk, at der er et kvarter tilbage. Amen! Jeg fandt mere dia. Jeg fandt endelig dia! Nå, jeg er oppe på... Jeg er 17. Jeg er 3. Jeg startede også kun med at finde 3. Lad os den lige pludselig en dag, så finder du det. Er jeg ond, hvis jeg siger, at alle de, jeg har fundet her, det har det er Tobias'. Ja. Helt. Men hallo, han tog dem ikke, han gik videre og mine videre ind. Jeg ikke, hvorfor han gjorde det, for han kunne have fundet mega mange diger. Jeg ved, at du er i nærheden. Han ved også godt, at jeg får det, så jeg kan godt forstå ham. Han var lidt bange. Han blev bange, den så hvor mandig jeg var, og hvor hurtig jeg var. Ja, dig mandig. Så jeg lige, hvad der har hørt det med. Ligesom man har hørt det. Han? Hvad? Hvorfor har Tobias ikke kigget den her lavapøl igennem? Hvorfor? Nå, men nu gør jeg det, fordi der var den også slet ikke. Den er dia nu, ikke? Og så griner jeg Tobias. Næste gang. Og venter, og jeg synes ikke, det er irriterende. Jo, du kan lige stå stille i 2 minutter. Det kan jeg ligesom ikke. Det kan jeg ikke, for jeg skal mine for days. Nico, jeg skal skynde mig at finde alle de diamanter, jeg kan. På tid. Tiden kan jeg ikke se vel, Nico, men altså tiden er der, og Larsen har tabt tid.
Og han kan ikke bare slå siden på pause. Nej, det er til. Det er jo snyd over for andre. Hvor lang tid er til plads for lige nu? Ej, lige sidder en niveau i minor. Snart 10 minutter. Den er... Vi har mine i 18 minutter, så kan du regne ud. Kasper. Ah, tak. Min hovedregning, mens jeg sidder miner. Ah, nej. Nu ved jeg, hvad... Husk nu lige på, at hvis jeg holder den og... Jeg tror, jeg skal planlægge at afholde den en gang om måneden. Tror du ikke det? Jo, nu er jeg ved at løbe mega mange cirkler. Nu skal jeg væk herfra, fordi jeg nu har et... For helvede, jeg har fundet diamanter, ja. Du har fundet diamant. Jeg er kun 3. Nu har jeg fået det. En spændel. Nej, Nico. Har du selv lavet det der? Er han væk? Åh, vi er tilbage. Hvad er det, som skal lave den? Jeg laver den ikke derinde, Nico. Kan jeg ikke nu, har jeg jo sagt, menneske. Der er lapis! Uha, nu ved jeg, hvordan Saki har det. Ej, det er... No! Hvad skete der? Zombie villager! No, you will die! Ej, ej, ej. Nico, kan du lige gå ud? Nej! Okay, jeg laver den, hvis du går ud. Nej, jeg vil Nico, hvis du ikke kan høre, ikke? Så bliver jeg rigtig sur på dig. Jeg efter, så gå ud! Ja, så gå ud, Nicolaj! Jeg gider ikke vise mig mere. Jeg laver det, mens vi spiller det her. Ja, så gå ud! Men så gider jeg ikke. Hvis du ikke går ud nu, så laver det ikke. Ej, jeg er ved at løbe tør for mad, Larsen. Ja, kom nu. Hvad siger tiden? Okay, 9 minutter. Kasper? Jeg skulle ikke med. Jeg havde ikke mere. Og men nu heller ikke det. Der er nogen, der spurgte om du er snydt. Jeg skulle hente mad, er det nu også forbi? Mike, altså. Kan vi jo glemme? Men det er det, Kasper. Ej, er der forbi? Jeg lavede min video i dag, og så har jeg så klippet ud der, hvor det crashede, så... Hvor crashede det egentlig henne? Jeg fandt dia. Det crashede lige efter at mine, at det der ting. Er
er det, du ikke optog det her? Også. Jeg ligger med alle mulige andre steder. Nu forbudt at hente mad os. Det står der ikke reglerne om. Nej vel. Jeg kan lige håbe, at man ligger alle i min diakist. Nej. Jo. Du skal ikke klikke noget i. Nu er så godt. Du kan. Og så skal jeg ligge inde med. Så endersight, og så ligger to potions i også. Jeg skulle tømme min inventory. Lav det! Oh. Hvad, Larsen? Prøv lige at kigge din... Det kan du godt lige nå. Så nu går jeg... Nu skærmdeler jeg lige så. Nej, du gør... Jo, jeg gør. Prøv at se her. 22 dyr. Nej, lige to. Ja. 22 dyr, jeg snyder ikke. Det kan han selv se. Godt. Ja. Så der er intet snyd tilbage. Ja, okay. Ja, jeg læser også. Hvad laver Mike egentlig, sidder han... jeg fandt mere dyr. Jeg tror, han også holder øje med, hvem der fører. Der var lige ved at hoppe læbe. Bare løgn. 4 creepers. Hvad er det? Der er 4 creepers. Nå. Nå, jeg er på vej. Hvad siger tiden? Lige 2 sekunder, jeg skal lige på... Lige 2 sekunder. Hvorfor? Ja, Nico, hvad nu? Ja, efter! Der er 3 minutter eller sådan noget tilbage, Nico. 4. Nej! Nico, så stopper du! Mika, der er lige nogen, han er i gang med at tabe. Til de... Hvor mange er du da? Hvad for nogen? 4-3. Det er ikke det, du kommer til at vinde på, Larsen. Nej, jeg tror ikke, jeg kommer til at vinde. Jeg har da bare sjovt. Jeg har lige fundet den største lava pøl ever. Nej. Jo. Tre minutter. Hvad laver du? Der er ikke det, jeg nikker. Hvad er der? Hvor meget er det guld tæller for? Kan jeg ikke lige huske. Tror du, jeg kan huske alt i hovedet?
da rålefejl, min ven. Det er altså så det her. Bare min. Jeg fandt mere dia. 31, 32, 33 dia. Det er sjovt, så mange dia altid finder til sidst. Ja. Og hernede, der er der guld. Dårlig idé! Damn, jeg gad ikke mere den potion. Tak fordi du siger det. Hvad her kan jeg lige så godt bruge en ender på? Det er sjovt, at jeg tager enderpøls med, men jeg kommer aldrig til at bruge dem. Næste gang tager vi... jeg kan se det. Red star. Hvad siger klokken? Jeg ligger. Et minut! Kan du finde vej tilbage? Nej. Hvad? Hvor lang tid nu? Der er vel 30 sekunder. Så kan jeg lige nå at tage det sidste jern med. Stop! Jeg kigger bare lige, om jeg har overset nogle diger. Nej. Jeg tager dem ikke. Eller jeg tager dem, men jeg minuser dem bare i det, jeg har. Jeg skal finde... Okay, jeg tror... Der er sådan, hvor er du henne? Jeg prøver at finde vej tilbage. Hvor er folk henne? Åh, de er tilbage. Ikke mig. Bare tal. Jeg synes, så laver du det. Ja. Hvem skal tilbage til? Bare til Mike. Nu skal den så bare lægge alting i en kiste. Hvad telt? Redstone, lapis, kultelt ikke? Jeg tror lige, at... Jamen, jeg skal lige rense ham. Jeg skal... Jeg skal lige regne sammen. Og jeg har 33 dia, det vil sige 33 gange 5. Lange regne! God. 33 gange 5. Det
Det giver 165. Det var Diana. Så har jeg 64. Kasper! Og så hedder det så 165. Jeg prøver lige at... Jeg kunne hente lige et papir. Nej, jeg... Mike... Det er Mike og Malle, der tæller sammen. Nå. Jeg slog dig af. Hvad er det, jeg skal? Ved hvad? Jern giver en fra nu af. Hvad? Jern giver et. Luk det der ned, Nicolaj. Hvad er det, jeg skal? Du skal tænde lyset, Nico. Så... Vi skal gå ud af rummet, Kasper. De tæller. Jeg tror, at den der får den fleste, ja. Åh. Oh. Fordi den kan ikke. Jeg har glemt de lidt jern. Er det tynde? Nemt lidt jern. Nå, nu tæller de. Du ved, ingen snyd. Nå, men tæller... Kan man ikke komme ud igen? Vi skal vente, Kasper. Hvorfor må vi ikke kunne ud af mine videre? Fordi... Og så bare... Kasper. Og så vil vi bare lade være med at lægge det ind. Kasper, nu skal vi altså bare vente, til vinderen kommer. For vi har en pokal. Den kunne jeg godt tænke mig, for jeg ved lige præcis, hvor den skal stå. Jeg aner ikke, hvor den skal stå. Skal den ikke bare hænge? Så kan man læse, hvad det er for en. En item frame. Den er helt top, ikke? Hey, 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 ingen snyderi, ingen snyderi. Hallo. Det er godt, owneren. Pjokket. Sådan der. Den der kan ikke laves. Nej, den kan jeg. Jeg kan lave det her, men ikke den der andre. Prøv. Jeg har prøvet, Nico. Jeg har givet... Og bare rolig, Kasper. Vi skal også huske at sætte en op. Hvad? Jeg laver en lille cut lige her, til vinderen bliver fundet.